Chestnuts roasting. Jack Frost nipping at your nose. I denne video, den fjerde søndag i advent, der vil jeg vise, hvordan at jeg lige med lidt hurtigt snille transmogrifer min lille julesok, som jeg har haft som juleworkshop her i julen, hvordan jeg lige laver den om til sådan nogle små fine nytårsfutter, som du kan dekorere dit nytårsbord med, og det er på forspørgsel fra kursisterne på, hvad hedder det, på kurset. Og hvis du tænker, oh, jeg vil bare rigtig gerne have opskriften til den her, eller gud, hvor var det bare en skam, at jeg ikke var med på det her kursus, så har jeg linket til en replay af kurset, som du kan købe herunder, sådan så du kan se et helt kursus. Det er kurset fra sidste år, vel at mærke, men det er det samme. Og du kan selvfølgelig også hente den her opskrift her helt gratis. Jeg skal skynde mig at sige, at det her det er ikke en del af opskriften på de oprindelige sokker. Jeg sætter lige et billede ind. Der er der et lille juletræ på. Men jeg viser her, hvordan at jeg lige strikker lus i stedet for, og det er i virkeligheden meget, meget lettere. Jeg har strikket i Paya glimmergarn fra Filgulana og i Aveta Classic, den sorte her, der hedder 102. Og så har jeg strikket på pinde 2 mm, og jeg har strikket på de her Necoflex. Men fordi at den her video her, den gerne skulle kunne ses, og det er sort garn, og alle strikker ved jo, at sort er en plage, for at sige det mildt, så har jeg valgt at strikke det i Peruvian Highland Wool, ligesom jeg gør i kurset, og på lidt tykkere pinde, og derfor så også Magic Loop, for jeg har ikke de her Necoflex i pin 3,5. Så yes, lad os komme i gang. Jeg har slået 28 masker op, og så har jeg strikket 3 omgange rib og 3 omgange glat strik. Og nu skal jeg i gang med at strikke mit mønster. Mit masketal er delbart med 4, så jeg starter med her at strikke 3 hvide. 1, 2, 3. Og så strikker jeg en rød. Og den røde, det er den, der bliver dominant, og det er den, der vil være guld på min lille sok. Og den hvide, det er den, der vil være sort. Og det er præcis det samme, og det samme masketal, jeg har på de små sokker. Det her, det er bare tykkere garn, tykkere pinde. Det giver en større sok. Og jeg måler heller ikke centimeter, jeg tæller omgangen, hvornår det er, jeg begynder på min hæl. Sådan her. Og skal jeg lige have strikket her. 1, 2. Og så vender jeg. Bummelummelum. Og hiver igennem her. Sådan der. Så skal jeg lige have strikket en hvid mere. Hvis du gerne vil blive klogere på at strikke mønsterstrik, det der også bliver kaldt jacquard, så har jeg et par videoer med dig, du kan tjekke herop nu. Så kan du komme til den mest populære af dem. 1, 2, 3 og 4. Når jeg ikke har noget diagram til det her luseshow her, eller lusemønster, så er det altså fordi, at det er så nemt, at det ikke behøver et diagram. Sådan der, og det er den sidste. Så lader jeg bare den røde hænge her. Godt. På de næste 3 omgange her, der skal jeg bare strikke med den hvide, og det slipper du for at se, så nu strikker jeg bare. Så er jeg klar til at strikke igen. Jeg har strikket 3 omgange, og det er utroligt let at tælle nu her. 1, 2, og den tredje omgang, den sidder op på pindene. På den næste omgang med lus, altså det her, det var omgang 4, og nu er vi ude på omgang 8. Så siger jeg en hvid, en rød, og så siger jeg igen bare 1, 2, 3 og en lus. 1, 2, 3 og en lus. 1, 2, 3 og en lus. Og så vender jeg, og sådan strikker jeg omgangen rundt. Og så strikker jeg 3 omgange igen, og så strikker jeg det første sæt lus.
Og så strikker jeg en omgang. Og så skal jeg til at sætte op til min hæl, og det er det næste, du kommer til at se. Nu har jeg strikket 14 pinde efter ribben, og så skal jeg i gang med min hæl. Og det jeg gør, det er, at jeg lige strikker 21 masker rundt. Sådan her. Jeg har brudt den røde. For jeg skal bruge den røde igen til at lave min hæl med. Jeg kunne bruge en anden kontrastfarve, men for at bruge den til hæl, der er du nødt til at bryde den, fordi den bliver travlet op igen bagefter. Og hvis du så strikker direkte videre til hælen med den fra dit mønster, så vil dit mønster travle op, fordi du simpelthen vil miste enden til at hæfte med. Så derfor så siger jeg lige lidt tydeligt, jeg har brudt den røde sådan her. Skal jeg lige have strikket 7 mere, så har jeg 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan der. Så lader jeg bare den hvide hænge. Og jeg gør faktisk det, at jeg kører de andre hvide her, dem kører jeg lige ned på min wire. Sådan der. Og jeg skal jo kun strikke med den røde nu. Jeg har ladet den hvide hænge, og jeg har kørt de 7 masker ned på wiren. Og så strikker jeg hen over de første 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu kan jeg godt slippe det her ræs her. Sådan der. Og så går jeg lige herhen, og så tæller jeg lige 2, 4, 6, 7. Pup. Hiver i min wire. For så har jeg igen 14 masker på hver side, og nu har jeg simpelthen fået fordelt det, sådan, så jeg har hælens masker herover og bagsidens, eller forsidens masker herover. Og jeg har min omgangsstart. Den har jeg her midt bag på hælen. Det er ret smart. Det er det i hvert fald, hvis man gerne vil lave sådan nogle sokker, der skal have sådan en lille tut, sådan så de kan hænge. Det har jeg ikke gjort med dem her, men det har jeg faktisk gjort i den oprindelige opskrift. Der har jeg hæklet bagefter, sådan så de kunne hænge på træet. Sådan der. Så bryder jeg lige garnet. Den behøver ikke at være super lang, den her ende her. Hov, jeg kan ikke klippe med saksen, når man gør sådan der. Så fik jeg det næsten til at se ud, som om det var en dårlig saks. Det er altså ikke godt. Det jeg så gør nu, det er, at jeg fører maskerne tilbage på pinden her. De røde masker. Det er nemlig sådan en midlertidig tråd, der er sat ind. Tråden, den kommer jeg til at skal travle op senere. Og det er herfra, at hælen, den bliver strikket. Sådan der. For at der ikke sker noget med det her, nu er trådene rigtig lange, så der vil aldrig ske noget. Men så kan du for eksempel, hvis du gerne vil have, at maskerne skal være faste på pinden, så kan du bare lige binde sådan en lille sløjfe herinde. Shoot. Men du kan også bare sagtens lade dem hænge. Det der skal ske nu, det er bare at tage den hvide op igen. Og så strikker jeg bare lige her, indtil jeg skal strikke 2. Så nu fortsætter jeg bare med at strikke, indtil jeg skal strikke 2. Og opskriften, den kan du hente her under linket i, hvad hedder det, i det lille replay-kursus. Sådan der. Og ja, man siger, at skaft og fod på et par sokker som udgangspunkt er lige langt. Og det er det jo næsten, kan du se. Jeg har i hvert fald strikket det her stykke lige så langt som det her stykke, inden jeg begyndte på tåen på de her sokker. Og det synes jeg, det giver en meget fin dimension på det. Så nu strikker jeg bare lige helt almindeligt rundt, og den her gang strikker jeg ikke lus, jeg strikker bare hvid. Så jeg vender tilbage, når jeg skal strikke 2. Jeg er nået til tåen nu, og på den sorte der har jeg jo strikket videre i guld. Men her, der strikker jeg simpelthen min tå videre med den hvide, og det gør jeg, fordi jeg også har strikket ribben med den hvide, og jeg bare kun vil have en lille bitte smule lus heroppe. På den sorte her, nytårsfisen, der har jeg strikket ribben i guld, jeg har strikket hælen i guld, og jeg har strikket tåen i guld. Og jeg skal skynde mig at sige, at det her, det kan man altså ikke gøre med en rigtig sok, man skal på fødderne, fordi ja, du kan næsten ikke hæfte enden i det. Det har ingen elasticitet, og det vil også gøre ondt at gå på. Men på sådan en lille en her, der bare skal ligge
at pynte på bordet eller hænge en dekoration eller hvad den nu skal, der kan du sagtens. Så nu vil jeg vise, hvad jeg gør. Og for at jeg sagtens hele tiden kan huske, på hvilken side af min omgangsstart begynder. Jeg kan godt huske det, fordi det her, jeg har min opsætning. Men hvis jeg nu var i tvivl, så kan man sætte sådan en her på. Sådan en lille markør her, man kan sætte fast i strikketøjet. Denne her, det er sådan en lille juleen fra Frøken Frost. Frøken Frost, hun laver strikkemarkører. Og jeg har lige fået en helt sending fra hende her, eller købt. Så man ser lige, hvor fint jeg er. Jeg kunne simpelthen bare ikke stå for de her små julekugler her. Så det måtte jeg eje. Det jeg gør her, det er, at jeg tager en omgang. Den første omgang her, omgang 1, der er en indtagning. Og herover der strikker jeg LLS, eller SSK, eller drejeret sammen, eller O-indtræk. Altså en indtagning, der peger til venstre. Efter, hvad for en du nu bedst kan lide. Jeg kan jo bedst lide en ny forbedret LLS, og jeg skal nok vise den et par gange mere. Så bare rolig. Og så strikker jeg hen her for enden af pinden. På denne her pind her, hvor jeg så strikker til de sidste tre masker. Jeg skal have en indtænding, der peger til højre, og det er så to ret sammen. Sådan der. Øp, øp. Komme ind i den der, og så en ret. Så vender jeg, så gør jeg præcis det samme herom. Der fik jeg rystet med dig. Beklager. Så skal jeg lige have ordnet min magic loop, uden at vælge kameraet den her gang. Så giv dig søsyge. Videosyge, det bliver et helt nyt ord. Sådan, jeg strikker en, og så skal jeg have min indtagning til venstre, altså min LLS, eller hvad du nu vælger. Ny forbedret LLS, der strikker du ind i masken, lader den blive på pinden, holder på den med din tommeltot, ellers så falder den af, strikker drejet ind i den næste maske, og så har du ligesom sådan et lille hul her. Kan du se, hvis du lige hiver ned her, så kan du trække garnet igennem, så du trækker bare lige garnet igennem begge masker, og lader den glide af. Strikker til de sidste tre masker på pinden. Og på den næste omgang her, så alle de steder, hvor jeg har strikket LLS, og jeg vil gøre det samme, hvis jeg havde strikket O-indtagning eller drejet ret, så vil jeg gøre det samme. Og det her, det er et lille trick, jeg faktisk ikke rigtig har delt så ofte før på mine åbne profiler. Jeg har delt det på mine lukkede profiler, altså i de hemmelige videoer, som man kun får, når man er en del af min klub. Men nu deler jeg det også her, altså for betalte medlemmer. Så jeg strikker en her, og så alle de steder, hvor jeg har strikket indtagning til venstre, der strikker jeg den første maske her på omgangen drejet. Sådan. Omgang 2-4, de skal strikkes glat, så derfor så tager jeg lige noget tælleredskaber frem, og det er derfor, jeg har de her liggende hernede. 2, 3 og 4. Så det her, det er min tælle. Dimser, det kunne også have været pebernødder, når det nu er jul. Men nu har jeg de her juledutter, og hver gang jeg strikker en omgang, så kører jeg bare lige den her op, så kan jeg se, at jeg har strikket. Men nu strikker jeg lige de her omgange her, og så vender jeg tilbage. Sådan her. Så er jeg kommet til omgang 5, og man kan se hernede, der har jeg mine indtagninger. Og den, ved at man strikker masken ovenover sin venstre drejet indtagning drejet, så får man den her linje. Den får man til at være mere lige. Den er tit lidt hakket herover i venstre side. Den får man mere lige, sådan så den matcher den højre drejede indtagning, der er lige. Og det har jo noget at gøre med, hvordan maskerne ligger. Men nu tager vi en omgang igen med indtagninger. Jeg viser lige LLS en gang til. Sådan der. Ind der. Ind her, og det er også den, der hedder forbedret SSK, forbedret LLS. Jeg kalder den jo LLS, SSK, løft, løft, strik.
Og jeg kan da løfte strik, fordi så kan jeg bruge den samme forkortelse, uanset om det er fra retsiden eller fra vrangsiden, og så kan jeg i beskrivelsen skrive, om den skal strikkes fra retsiden eller fra vrangsiden. Sådan der. Og så er det to ret sammen. Put. Og så viser jeg lige LLS en sidste gang. Og så strikker jeg tåen færdig her. Hvad hedder det? Den her lille bitte sok, hvis du kan strikke den, så kan du også sagtens strikke en rigtig sok, altså en menneskesok. Og der er mange, der har spurgt, den du strikker der nu, i den her størrelse, jeg strikker tit den her størrelse her, når vi strikker minisokker, kan den bruges til et barn eller et eller andet? Det kan den ikke. Altså, den kan måske passe på en dukke, og den har ikke nogen størrelse, og jeg kan heller ikke sige, hvad for en tykkelse eller noget, du skal strikke i, for at den passer til en babyborn eller et eller andet. Det må du selv fifle lidt med. Det kan jeg desværre ikke hjælpe med. Men det spørgsmål, jeg bliver spurgt om meget ofte, og det har jeg slet ikke taget højde for. Nu strikker du omgang 6 og 7 glat. På omgang 8, der laver du indtagninger igen. Omgang 9 og 10, der strikker du glat. Omgang 11, indtagning. Omgang 12, indtagning. Altså kommer omgang 11 og omgang 12 har indtagninger. Og så vender du tilbage til videoen her, så viser jeg, hvordan jeg lukker denne her tå af. Sådan der, så har jeg strikket min tå, og så kan jeg lige fjerne min lille markør, sådan, så den ikke sidder fast på min sok. Og så klipper jeg garnet her. Typ. Med min helt fantastiske enhjørningesaks, som jeg bare elsker. Den er fra Knitwedoo. Og jeg har linket til den her nedenunder videoen, og det er et reklamelink. Det vil sige, at jeg får en lille portion penge, hvis du handler via det link. Jeg har trådet min nål, og i den vejledning, der ligger i det lille kursus herunder, altså replayen, der viser jeg, hvordan at du kan sy sammen med maskestæng. Men her der viser jeg, hvordan at du bare syr rundt, og prøv lige at se herover. Jeg fandt ud af på bagsiden, at der har jeg glemt et indtagning på et tidspunkt, og så tænker jeg, skal jeg travle op, eller skal jeg fortælle, hvad jeg gør ved fejlen? Og så tænker jeg, jeg fortæller, hvad jeg gør ved fejlen. Fordi hvis jeg skulle lave maskesting, så skulle jeg få den her maske til at forsvinde. Og så vil jeg simpelthen gøre det, at jeg vil vende det hele om, og så vil jeg kigge lidt på det. Hvad side vil jeg gerne have den til at forsvinde til? Sådan der. Så vil jeg bare lige løfte, jeg vil gerne have den til, så den ligesom peger til venstre. Så vil jeg bare tage og løfte tre masker her over, og så vil jeg bare tage og løfte denne her. Og det er det, jeg gør nu. Det var det, jeg ville gøre, også hvis det var, jeg skulle sy sammen med maskesting. Men hvis jeg bare skulle gøre det, jeg gør nu, hvor jeg bare syr rundt og syr sammen, så vil jeg ikke gøre noget, så vil jeg bare lade den stå. Men nu har jeg fået den til at forsvinde. Sådan her. Det var en lille måde, man lige kunne fikse en lille bitte fejl på at se, det er usynligt. Så hvis du tænker, det var da skidesmart. Kan du virkelig sådan nogle tricks med, hvordan man ordner sådan nogle fejl, uden at skal travle op? Dem kan jeg ret mange af, og det bliver noget af det, vi kommer ind på i min online medlemsklub, der starter i uge 1 og løber frem til uge 12, og den linker jeg også lige til herunder. Og hvis man ser videoen til ende her, så har jeg også lavet en lille reklamefilm. Jeg syr ind igennem alle mine masker, mens jeg løfter dem af her hele vejen hen her. Og når jeg har syet hele vejen hen her, gennem alle fire og løftet dem af pinden, så syr jeg lige igennem. Og så vender jeg lige mit strikketøj. Hiver i min lange rundpind. Og det er så her, hvor man tænker, hvorfor har jeg strikket Magic Loop? Det er langt. Sådan der. Ja. Så. Men i videoen, der kommer lige her bagefter, jeg har sat den i forlængelse af den her, der fortæller jeg om den. Og hvis du ser med, efter at der er blevet lukket ned, så er det en klub, jeg lukker op for 3 gange om året, så man kan, klikke på linket herunder, og hvis der er åben for salg, så er den åben. Og hvis der er lukket, så er der lukket. Sådan her. Nu har jeg syet igennem, så kunne man godt have lyst til at stramme til, men det gør jeg ikke endnu. Det jeg lige gør, det er jeg lige syr her, gennem alle de her løkker en ekstra gang. Det vil jeg ikke gøre, hvis det bare er en dekoration. Men hvis det nu var et par rigtige sokker, hvor du skal sy igennem. Og det her, det er lidt, den
gammeldags metode. Det var sådan, min farmor, hun altid lukkede spidsen af en sok. I gamle dage, der var sokkerne meget mere spidse. Og nogle gange, så er det faktisk rigtig fint, at man har den her lidt spidse tå, og andre gange, så vil man gerne lukke med en mere rund tå. Men det kommer an på, hvordan at din fod ligesom er, hvad du godt kan lide. Sådan der. Syp, så strammer jeg til. Sådan der. Se, så er den ligesom væk. Så ser det sådan her ud, og jeg synes jo, det er rigtig fint. Så syr jeg ned i her, og så skal jeg bare have hæftet enderne. På den lille sok, bordpyntsokken, julepyntsokken, der hæfter ingen ender. Der slår jeg bare knuder. Men er det en rigtig sok, du skal have på, så skal du selvfølgelig hæfte enderne rigtig godt. Sådan her. Det sidste, du skal se nu her, det er, hvordan at den her streg heromme, hvordan det bliver til en hæl. Først så går jeg lige her ind på vrangsiden og binder min sløjfe op. Sådan der. Og så popper jeg det hele ud igen. Og så tager jeg min rundpind her. Og så går jeg herned, og så kigger jeg. Her, denne her, det er min første røde maske. Og begge ben her, det er en hel maske, men det vi skal nu, det er, at vi skal igennem benet på hver maske under her. Og her der har vi masken, der ligger, og jeg stikker ind her. Og her. Så jeg springer hele tiden et ben over, ind i den næste. Spring et ben over, ind i den næste. Og jeg skal have 14 på pinden her, så det var 4, 5, 6, 7. Sådan der, så har man glatte pinde, kan man mærke. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Ops, nu skal jeg lige se her. Jeg skal jo ikke have noget rødt på pinden. Det skal kun være hvidt, så jeg strækker lige lidt ud i det, for den var svær. Den ligger ligesom og putter sig her. Så stræk bare ud i det her. 11, 12. Nu har jeg mistet mit tal, så jeg må lige tælle efter her, når jeg har fået den sidste på pinden. Den ligger nemlig her. Så tæller jeg lige efter. 2, 4, 6, 8, 10, 12 og 14. Super. Så tager jeg den anden pind, enden af rundpinden. Skal have ind og gøre præcis det samme her ovenover. Sygt. Se her. Og der er igen bare ind i det ene ben. Spring et ben over. Ind i det næste. Spring et ben over. Ind i det næste. Spring et ben over. Ind i det næste. Sådan her hele vejen hen. Fordi så får vi maskerne, de kommer op og ligger på pinden. Og jeg bruger ikke tid på at bekymre mig om, når jeg samler maskerne op nu her. Og maskerne, de kommer til at ligge rigtigt på pinden. Det er for mig fuldstændig ligegyldigt. For jeg kan jo bare strikke dem almindelig ret eller drejet ret, alt efter hvordan de ligger. Så nu skal vi 2, 4, 6, 8, 10, 12 og 14. Vi har alle masker. Sådan. Nu skal vi have fjernet det røde garn. Så tager jeg min lille nål her. Og så hiver jeg lige lidt igennem her første gang. Og så snart, at jeg har fået den her tråd her igennem, så tager jeg min, ligger jeg lige nålen, tager min saks, og så klipper jeg her helt tæt indtil, og kun i den røde. Sådan der. Så er den blevet stusset. Fordi så er det meget, meget lettere, her med sin nål eller ekstra strikkepind, eller hvad det nu er, ligesom at få gravet den her røde tråd her fri. Og det er bare med at komme ind et ben ad gangen, og kun i den røde, man skal hive. Se, nu kan jeg få en finger ind her. Så kan jeg lige sådan åbne lidt her, og så bare ind igen. Se, hvor har jeg min maske? Jeg har noget, der hænger der. Det skal det være. Nu så kommer det til at se mere vanskeligt ud, end det er. Det er altså ikke så vanskeligt, som det lige kommer til at se ud her. Men
så hiver man her. Den her tråd her, den trimmer jeg med jævne mellemrum. Sådan der. Det jeg ikke gider, det er at komme til at hive i en halv tråd. Det synes jeg, det er træls at få igennem. Så der hiver jeg bare lige ud i tråden, sådan som lige så jeg gjorde her. Sådan der. Så, nu trimmer jeg igen. Og det her, det er jo det, der på engelsk kaldes for en afterthought heel. Og på dansk, der kalder vi det en bondehæl. Jeg laver også lommer på den her måde her. Og man kunne også bare have strikket helt almindeligt ned og ikke have markeret, og så finder man ud af, når man prøver sin strømpe på, hvor man gerne vil have sin hæl, og så gør man præcis det samme som her. Det, jeg synes, der er ulempen ved det, det er, at man så, når man klipper op, så klipper man et hul herinde midt på, og så travler man op til den ene side og til den anden side. Men man kan ikke gøre den her tråd kortere, for den skal man jo ligesom bruge til at hæfte med. Se, nu kommer jeg lige ind i det forkerte ben. Her var det. Et ben ad gangen. For I kan godt se, at jo længere den her snor den er, jo mere vanskelig er den ligesom at få igennem. Og det giver også noget slid på snoren. Så afhængig af, hvad det er for en type strømpegarn, eller hvis det nu var en lomme, man vil lave, så kunne man faktisk godt slide hul på garnet, og så kan man slet ikke sådan få det hæftet ordentligt. Derfor så vil jeg altid strikke en tråd ind, og ligesom på min strømpe måle mig frem til, ved at prøve den på, hvornår jeg ligesom skal sætte den her. Men det er en helt anden snak, og det hører ikke til den her video. Så det var bare lige for at sige, at det kan man godt. Det her, det er altså en ægte hæl, der findes. Og en ægte måde at strikke lommer og ærmer og alt muligt andet på, hvor man ligesom vil gøre det bagefter. Der er navnet afterthought. Og jeg ved ikke, jeg synes jo ikke rigtigt, man kan kalde det for en bundelomme. Vel, bundelommen. Helt ny teknik. Ej vel. Sådan der. Det her, det er jo den sidste søndagsvideo. Sidste søndag i advent. Så det har været dejligt, at I har kunne lide de her ekstra videoer. Og dejligt at se, hvor sindssygt mange kommentarer nogle af dem har fået. Det har været lidt sjovt. Det er jo ikke vant til, at min video her på YouTube får rigtig mange sådan svar og spørgsmål. Men det har de her gjort. Så det er jeg faktisk glad for. Det er lidt hyggeligt. Nu kan jeg trække den af. Sådan. Så skal jeg til at strikke min hæl. Og ved I hvad? Min hæl her, den strikker jeg på præcis samme måde som tåen. Så du skal bare gøre nu præcis det samme, som du gjorde med tåen. Og så har du din hæl. Tada! Og så har du en sok. Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikunderviser og strikdesigner. Jeg giver dig som strikker mod til at prøve nye teknikker af, så du bliver en super dygtig strikker. Lige nu der er jeg ved at gøre klar til min populære 12-ugers online medlemsklub for let øget strikkere, der gerne vil blive endnu dygtigere. Min medlemsklub den er for dig, der kan strikke. Du er altså ikke nybegynder. Du har strikket forskellige ting, f.eks. huer, tørklæder, en sweater, måske endda noget lidt mere krævende. Er du super avanceret strikker, så er klubben nok ikke udfordrende nok for dig. Klubben den er altså for dig, der gerne vil blive endnu dygtigere. Du drømmer om at strikke noget mere kompliceret strik. Måske et sjal fyldt med hulmønster, bluse med snoninger eller en hue med masser af norsk mønsterstrik. Det kan også være, at du har strikket en del, men aldrig rigtig arbejdet med teknikker. Det kunne være flere måder at tage ind og tage ud på. Opslag aflukninger, magic loop frem for strømpepinden eller en eller anden særlig teknik eller hjælp til at forstå engelske opskrifter. I min medlemsklub der har vi allerede arbejdet med strikkefasthed, knaphuller, kanter, basistilpasning, sweaterkonstruktioner, færrejl, opslag aflukninger, sjalskonstruktioner og meget, meget mere. Og alle de materialer de bliver også tilgængelige for dig, når klubben åbner igen. Vores fokus de kommende 12 uger bliver vante- og fingerhandskestrik. Og så dykker vi endnu en gang ned i det med strikkefastheden. Hjælp, jeg har strikket forkert. Tips til at fikse på den letteste måde. Og endnu to emner, der bestemmes i fællesskab, når vi er i gang.
Undervisningen i medlemsgruppen foregår dels via mail, hvor du modtager et videokompendium om emnet, og en live chat i en lukket Facebook-gruppe, hvor jeg svarer på spørgsmål. Læs mere og køb din plads for bare 275 kr. Vi strikkes ved.